Vi har Lungvart i fuld gang med at lave hans indkørsel her. Benning er Lungvart. Det er mig, Boen. Det er mig. Det vil sige, at det er fint. Og vi har tre samkive, 3 kubikmeter her nu. Det dækker faktisk alt det underste af Badaus hus her. Og det er det her. Med helt nye tag. Så han kan se. Det er det, vi når nu. Så kommer vi videre.